Og Peter, så fik du hævn over forskelligt. Hvad nummer har du? 33 var på igennem her. Brian, du mangler en omgang. Brian Nielsen. Og nu Magnussen. Han kommer ind på 55 plads. Efter at have kørt i 52. Alle dem, der har med sig til at tage rute med, og giv ham en hånd. de må meget gerne henvende sig med speeder til dem. Ruteledsager, speeder til dem. Har du ikke været med til at tage rute? Nej, det skulle Søren gøre. Han er mere på cykel. Ja, det er de har derinde. Du er ikke til højt kysten lige nu, kan jeg se. Det er